Ja, velkommen til Race Syd. En lille indendørsbane i Fredericia på cirka 320 meter. Og de kører med Sodi RX8 go-karts med en topfart på cirka 55 km i timen. Og her i den her video, der vil jeg give et par tips til, hvordan man kan køre banen bedst muligt. Jeg håber, det giver lidt tiendel på kontoen næste gang, du skal ud og køre. Ja, så kører vi ud på start-mål langs siden på Fredericia. Race Syd. Hård bremsezone her, så du krænger karten om sin akse. Så du får en god exit ud af venstre hairpin her, hårnålsving. Fordi du vil holde en høj fart igennem det her. Hård nedbremsningszone her i bus-stop-chikanen. Og så holder du den ellers bare. Så låser du bare rettet ind i et højresving her. Lang højresving. Laver en god nedbremsning her. Rundt i venstresvinget. Og så får den lige linje herop og op til det sving her, som er en rigtig god overhalingsmulighed. Lad os tage den en gang til. Hård nedbremsning. Træk så langt over til højre som muligt for at få så god en exit her. Fordi det er fuld gas hele vejen rundt her. Hele vejen ned til bremsezonen. I bus-stop-chikanen, så du krænger karten om din akse. Fuld gas igen rundt her. Og så prøve hernede at bremse i en så lige linje som muligt. Så du får en så lige linje igennem svingkombinationen op til sidste sving. Så hårnålsving her, hårnålsving der. Man skal godt ned i fart for at få en ordentlig acceleration ud på den lange stykke her. Så skal man lave en hård nedbremsning her for at få go-karten til at dreje rundt om sig selv, så du ikke skal gøre så meget arbejde. Og her prøver at bremse så sent som muligt selvfølgelig, samtidig med at man drejer bremser så lige ud som muligt, så du ikke gør karten ustabil. Så lad os tage et par omgange, hvor jeg ikke siger noget og bare lader videoen tale for sig selv. Wow. Ja, det var så et par omgange på Fredericia go-kart-bane, eller Race Syd. Jeg håber, mine tips skal bruges til noget. Og så håber jeg, vi ses på banen en gang. Tak fordi I gik med.